Hej så sammen. Velkommen til. Vi står i lejligheden igen i dag. Jeg står sammen med, Kram. Kram man også streamer, hvis ikke kender Kram. Jeg streamer lidt. I hvert fald, vi har forladet en masse på lejligheden. Og jeg tænkte at lave sådan en lejlighedsopdate her, fordi det er faktisk en tid, siden vi har lavet en video. Og jeg har faktisk været mega dårlig til at tage kameraet med herop. Men hvis I lige kigger op her en gang, så har vi forladet skalning til loftet. Faktisk er vi næsten færdige med det. Og så skal der blive trukket en hel masse kabler, fordi at ideen med det hele er, at der skal løbe strøm rundt omkring deroppe. Men ja, vi kan lige starte på bunden af. Døren er her, det ved I godt. Og der er blevet bygget badeværelse, det har jeg nok også set. Men jeg tror ikke, der har været bygget så meget her, siden sidst jeg viste det. Men går man herind, mega lækker lysindfald fra vinduet her. Og der er mega lækkert badeværelsesmøbel også. Der er 5 minutter brugt toilet allerede, men fuck, han er. Det er fint nok. Så og der er blevet smidt kumme på, og vi har også bestilt et skab, og det var også ude i baghavs hen meget snart. Jeg tror også kun lige, der mangler at blive malet med noget vådrumsmaling engang. Så Det skal der være på badeværelse. Og så hvis man går herind, så er der lige blevet fuget af, så sådan ikke røg for meget. Men så har vi fået sat bruser op. Og det her det er jo selvfølgelig blevet lavet af, jeg tror det er Vejgaard murforretning. Jeg har lavet det med entreprise noget. Mega lækkert, det er blevet mega godt. Der er blevet fuget her rundt omkring sådan noget sæbehylde. Kan bare stille sæben der. Mega smart, mega lækkert. Det bliver fuck jeg med en mega lavet badeværelse. Godt nok var der en fejl her til at starte med. Fordi de åbenbart, den her den taget på ydersiden før. Og så sad den her herinde og sådan noget. Det fik de rettet, så det er lækkert. Og så har vi faktisk også fået rillet ud til det meste, fordi at, der skal laves noget strøm. Men der er blevet brugt ud til nye SD-kontakter, det ene eller andet, og internet. Har der også fået sat dåser i. Mega lækkert. Så der mangler faktisk, mangler at blive rillet. Jeg tror også meget, at der mangler at blive smidt ud hertil. Fordi planen er, at der skal være alt internet og eller sådan noget. Det skal sådan være fordelt ud over her. I stedet for at tage kablerne gennem muren og sådan noget der, så er det bare nemmere at køre dem her på loftet. Og så har faktisk en update herinde. Fordi at, som I kan se, så er der ikke noget loft her. Og det er jo fordi, at vi fandt ud af, at hvis man kigger der, så er der sådan en muk. Og det var egentlig til at starte med, at vi fandt ud af, at der var en elinstallation, vi lige skulle kigge, fordi vi skulle trække nogle nye kabler. Men den var pisse ulovlig. Så er jeg sådan lidt ved, fuck det. Så rev vi loftet ned, fordi vi kunne ikke rive kablerne igennem, fordi de var støbt ind i beton. Så det var lidt nederen, men det er fint nok. Så kommer der nyt loft i, så vi smider gipsloft i. Smider spot seal, som vi også gør derinde i rummet, så der kommer til at være samme loft ud i gangen, ind i walk-in og herinde. Så jeg tror bare, det bliver mega lækkert. Så bliver det vist kun. Køkkenet skal måske også laves lidt om, fordi det kommer vi lidt til, hvad der skal laves derinde. Fordi der har vi også opdaget en fejl, så det sker lidt, når man renoverer nogle gamle bygninger. Så jeg får smidt en fugtspærer på, tror jeg det hedder. Og så skal der et nyt lag gips herudover. Og så var der før en vindueskam her, men jeg tror faktisk bare, at vi kørte den over med gips også. Og så laver vindueskam med, bare for det malet over, sådan med maler. Så der er godt smæk på lige pt. Jeg tror, at tidshorisonten siger omkring midt juni, hvis det kan lade sig gøre. Nu kommer der måske en forsikringssag i forhold til det der med elen der. Fordi vi tænkte, det ene eludtag der var ulovligt, det ved jeg. Det kan vi godt fikse selv, det er, fordi der er også noget selvrisiko, når man skal betale sig. Det kan ikke rigtig betale sig at få det igennem forsikringen, tror jeg. Men går vi ind i køkkenet, så har min elektriker opdaget, fordi for det første, det er så godt nok, fordi de var i dørkammen, så de var lovlige på det tidspunkt, men de er ikke lovlige mere, kan man sige. Du kan ikke lave min dørkamme mere. Men i hvert fald, det udtag herop, nu har jeg ikke styr på el, men min elektriker havde heroppe, han siger, jeg ved ikke lige, jeg kan ikke huske, om det var det der. Det var faktisk det eneste sted, der faktisk var i orden, det var bag ovnen her. Ellers så var næsten alle udtag, de var lovlige. Det der op er vist også, og så den her herovre, den skulle vist heller ikke være helt god. Så der kan jeg lige spille nogle klodser, og så kan folk, der er elektriker, lige se, om det også er. Det er nok også rigtigt nok. Så det er et lille problem, at der er så meget, der er i stykker herinde, eller der ikke er, som det skal være. Og det er jo lovligt, fordi det kan være, på det tidspunkt, det blev lavet, har det så heller ikke været lovligt. Så det er lidt der, problemet ligger. Og det er lidt træls, fordi det ligger inde bag noget beton. Så jeg tror sådan, om der skal hældes nyt i. Jeg kunne næsten forestille mig, at vi bare dækker det der til, og så hælder nye indgang i. Men det der i loftet der, det ved jeg sgu ikke helt, hvad vi gør. Det bliver lidt mere problematisk. Men ja, det er stadig på lejligheden, og så herinde i, jeg tror ikke, vi har været i stuen, men der er også blevet lidt, der er faktisk allerede formørket nogle kabler ind. Så de er klar til at blive installeret. Det var købt nogen, det var nogle Harald Nyborg kabler, der var blevet mørt ind. Og så kommer der selvfølgelig en elektriker og sætter det hele på og sørger for, at det er i orden. Mere nice. Og hvis I kan se herude, der er også ved at blive, det er fordi de er ved at lægge et nyt tag på os. Så det bliver fuldstændig facaderenoveret. Og så fordi, at det der med gamle lejligheder, det er, at der er ikke jord i, så det skal vi også få trukket. Og det er mega smart, fordi der er lavet stilas, fordi de er ved at lave noget tag. Så det kan vi få lavet samtidig med, så bare med nogle penge der, fordi vi ikke skal tage at have en kran og sådan noget med herude. Så men ja, det er status på lejligheden pt. Jeg har sat håndværker på de diverse poster og sådan noget der, fordi nu skal den bare være færdig. Om en måneds tid cirka, så burde den gerne stå klar, afhængig af hvordan det går med forsikring og sådan noget der. Men, så kommer der smæk på. Jeg glæder mig til at lejligheden bliver færdig. Hvis I glæder jer, så smid et like på den her video, og så smid en kommentar, og så ses vi bare i min næste video. Peace.